Jeg ved ikke, om vi kan nogensinde komme på. Hvad klok var det, I var taget hjemmefra? Ej, ved du hvad, det er heller ikke særlig flink, det her. Og det så let ud, dengang de bare tager båden nede på traileren. Du kan ikke bare ud igennem det der. Nu kører vi. Er du kører? Ja, ja. På fyn, ja. Så er vi fandme med nu. Nej! Nej! Jeg gik lige imod. Jeg er kæmpe jernrør. Jernrør. Okay, der er bare kæmpe jernrør der. Det var nok den, I hang i før, jo. Hvor var den, Løg? Hvor I stod og skub. Hvad er det? Adverse. Vi tager allerede 1,2 knoger. I fuck. Jeg sejler en af. Ej, ved du hvad? Det var ikke grund skyld, men det er fandme godt, det der, det er. Ja, det er lige til hjemmesiden, det der. Det er Team Snigeren på søen. Team Snigeren? Der skulle ikke bare snige over den der. Jeg er blevet op, der.